Hej alle sammen og velkommen til denne video. Når man tænker på maratonløb, forestiller man sig normalt veltrænede løbere iført specialdesignede løbesko. Men i dag vil I blive præsenteret for en helt unik udfordring fra vores to hovedpersoner, William og Kasper. William og Kasper besluttede sig for at gå et maraton i klipklapper. De starter deres eventyr på Allerød og har et klart mål for øje, Låsby Pizza. Hej, velkommen til den her video. I dag der skal vi gå et maraton i klipklapper. Altså, prøv lige at filme trail. Backlash written on me, card rubbing on a dashboard. I've been ballin', free my ladies and coming down. Så det virker ikke. Reconnected. Hej. Would you like to take a photo from me? Coming here? Yes, we can do that. Men nu er du en GTA-karakter, så vi filmer det. nej, vi skal have sådan en snegl i skoen counter. Med sådan en sten i det. Ja, der er også et eller andet lort her. Ej, er det sådan en snegl? Fuck, hvor klam. Jeg synes også, der var noget klistret. Nej, det er hjemmeis! Vandværk, der ligger der. Amstrup Ege Vandværk. Det er altså det er et kæmpe milestone på vores rejse. Så jeg har også set det der vandværk der, den der klods der. Ja, og sådan det er virkelig et goal. klump mursten. Det er den første milestone. Og ja, vi er faktisk vi er ved at komme ind i en by. Hvad fanden er det her for en by? En milestone. Det er Amstrup. Amstrup by. Fandme en MBC. Jeg tror sådan, alle der er i den her by er sådan, hvis de ser os, de er sådan, det vildeste, der nok nogensinde er sket i. Der er sådan en sø dernede. Og det er ikke den sø, vi så på maps. Jeg skal lidt nøje det der med tiden, men altså så går vi bare til halvmaraton. Men hvis vi havde valgt at gøre det, det er fandme går et halvmaraton. Altså for os seriøst demonetized. Nej, det gør vi seriøst. Men det er hyggeligt. Ja, nu er Jeg er vi... fandme glad for, at vi ikke går på sådan noget rigtig vej, at det var sådan noget chill noget. Men jeg tror, at noget af stykket, der kommer det til at blive sådan lidt trafikeret. Fucking sko. Fuck, hvor klamt. Ej, vi har toiletpapir med. Jeg har bare set den så snegl i skoen. Det er pænt, det der. Ja, på det overvej. De har sådan en fucking voldgrav rundt om. Det er Svend Fællings bænk. Ej. Hvad fuck, han har bare claimet den der bænk og bare sat en name tag på den. med en ulækker afstand. Nå, så må vi gå videre. Altså, vi må ikke sidde på Hvad fuck hedder han? Svend Fællings bænk. Vi kan altså ikke stjæle hans bænk. Ikke i orden. Nej, så må vi altså bare fortsætte. Men det er altså heller ikke okay at stjæle en anden mands bænk. Det vil jeg altså sige, det gør man altså ikke. Nej, jeg skal lige have den der vinkel. Vi laver noget vildt. Jeg filmer dig bagfra, ikke? Når vi når ned til, når vejen drejer, så stopper vi med det. Og så ligner det, at du går hurtigt. Går vi snart forbi pælen, så kommer der altså også et vildt milestone her. Den kendte elpæl. Den er fandme smuk. Den er meget... Den er lavet af træ. Ja. Hvilket er meget atypisk for sådan her elpæl. I og med at træ, det er et materiale, der er nemmere... Altså, der kan gå forrådelse i det, der ikke, det kan der ikke i... det kan jeg. Nu synes jeg også godt, at vi kan finde et sted, hvor vi lige kan få noget mad snart. Nu må der også godt lige komme. Kommer vi ud til en anden vej. Okay, så lige nu er vi på en vej, hvor der er 13 km til Skanderborg. Prøv at se det der skilt der, det er lidt f***t. Kongshusvej.
Vi er ved vejen mod... Vi er officielt kommet på vejen mod Skanderborg. Nu skal vi give en rundkørsel, det er også ret vildt. Fuldstændig vanvittig milestone. Varmt. Det ligger simpelthen sandpapir her. Det er simpelthen også et vildt milestone. Sandpapiret. Det kendte græs sandpapir. Ja, det er lidt crusty, men altså... Ja, vi kan godt sidde på det der. That'll do. Fuck. Ej, hvor dejligt. Det er toppen, det her. Det er seriøst toppen. Ja, skyerne er sort. Prøv at filme himlen. Det er altså Kisoen, der er deroppe lige nu. Ja, det er altså bunden, det der. Vi er færdige med at spise. Vi skal sådan gå videre. Ja! Yeah! Så er vi ude af Torrild. Torrild out. Jeg tror, den her vej den er rimelig trafikeret. Det er rimelig lort. Nej, vi kommer i Skanderborg Kommune. Nej, det er faktisk toppen. Det er faktisk toppen. Det er faktisk meget stort. Skanderborg Kommune. Nu du skal lige hen og fuldkommen. Bare snævt i gulvet. Ja. Treat me like white teeth, don't get me dirty. Men de så det ikke. De har lige set mig snæve et skilt i gulvet. Jeg tror ikke, de så det. De var rimelig langt væk. Vi rammer rundkørslen. Skal vi se? 10 km til Skanderborg står der derhenne. Kæft, det ligner en bakke, vi har gået nedad før. Det var sådan her, det så ud, da du filmede mig lige her. Okay, jeg sætter lige videoklippet ind ved siden af lige nu. Jeg tror, vi har ramt halvvejen nu. Det er seriøst et toppen-moment. Altså toppen er ramt. Fordi nu skal vi bare sådan tænke på, at nu skal vi bare gøre det samme, som vi har gjort indtil videre igen. Og det kan vi godt. Når vi har gjort det en gang, så kan vi godt gøre det igen. Fordi ja, jeg føler, at vi har gået langt på de her 24 minutter. Det var ingen vise, det der. Nej. Han var fucking simpelthen. Ej, jeg skal virkelig skyde det. Nej, men seriøst. Det er faktisk forfærdeligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nå, men det er ikke engang sjovt. Det er faktisk virkelig lort. Du vil bare have toiletpapiret og så sætte dig ind i skoven. Og det tror jeg, det bliver nødt til. Ja, vi har den bare. Fuck. Det er lort, ja. Ja, det er rimelig meget lort. Fuck, hvor var det dejligt. Jeg har bumpet den fucking skov. Det blev meget. Skanderborg er officielt ramt. Den smager på. Det er faktisk ret god. Den første god. Det er altså en milestone, det her. En bro. Guys, vi skal ned og lege Subway Surfers nu. Jeg skal vente på, at tog kommer og sådan nå at rulle til siden, før vi bliver ramt af toget. Så jeg tænker, første udfordring er at prøve at hoppe derned, uden at brække benene.
Men vi er på vej ud af Skanderborg. Og herhenne er det første skilt mod Låsby. Hvorfor skifter den lige til ultra-wide? Det har den været hele tiden. Den har været hele tiden i ultrawide. Nå, men vi er ved en rundkørsel lige nu. Det er rimelig hype. Nej. Det er rimelig hype. Vi er også bare sådan, på det år, sådan, vi er gået snart i 7,5 timer. Ej, skal vi ikke bare holde pause her? Bare lige 5 minutter. Vi skal bare lige flække en Red Bull hurtigt. Ligesom Goldmonder. Det brugte bare fuck mig for i starten. Fordi det var koldt, tror jeg. Væk. Ja. Se, telefonen er helt med swipe. Ja, den er faktisk lidt slemt. Det er ikke, hvor vi er lige nu. Hvorfor står der javngivet 2 minutter den vej? Jeg tror seriøst, jeg får en skade snart, seriøst. De der kramper der, vi fik i starten nogle gange, hvor vi var nødt til at stoppe, hvor der vi fik krampe. Lige sådan kramper er der bare hele Ja, det er bare tiden. konstant, og dem var nødt til at gå igennem. Foden den sådan ryster, når man gør det her. Og nu kommer der sådan en lortevej igen. Nej. Vi må være nede snart på 3 kilometer. Lige ramme tempoet. Det er ikke sådan grineren lort. Nej, det er den anden side. Nu er det punkt. Ja, nu må vi også gerne være færdige. Ja. Okay. Ja, det... Vi skal sådan lidt på her. Ja. Jamen, vi skal bare op. Vi skal bare væk fra det her sted. Nu begynder det at blive mørkt. Jeg kan næsten ikke sætte sig ned. Gud. Nej, jeg kan se Jesus. Jeg kan se Jesus. Jeg vred lige om. Hvor er legit skader. Ej, man har faktisk lidt fortrudt det. Ja. Fordi hvis man får sådan skader, Ja, så er det ikke det værd. Så var det ikke det sjove ved at... Så når det vi kommer ud og så skaden, så kommer vi til at synes, det er fedt. Men den tid, hvor vi har skader, det er forfærdeligt. Ej, kan vi gå over vejen nu? Det føles som om jeg ikke har fødder mere. Vi har gået fucking maraton i flipflops. Nej. Her har vi det. Låsby Pizza. 42,2 42,2 kilometer senere. Så er vi hjemme. Vi skal slet ikke pizza nu. Er den god? Ja, men altså, jeg havde regnet med, at den var lige så god, som den altid er. Okay, så skal jeg selv spise pizza nu. Den er god. Den smager sådan, som den plejer.